Hej. I dag så skal vi tale om noget, der kan være meget trist. Det er, når man bliver holdt udenfor. Og det er jo ikke så rart. Så derfor så taler jeg lidt om det. Ja, og så fordi at når man bliver holdt udenfor, så har man det bare ikke så godt. Og så er det jo bedst, hvis man ikke bliver uvenner, at man bare er gode venner. Fordi at, tænk nu, hvis hele verden var fyldt med skaderier, så ville der ikke være nogen, der kunne gøre noget. Så derfor så er det jo bedst, at man gør alt muligt andet. Så ja. Så prøv at tænke på det. Ellers, hvis det er en af jer, der bliver drillet, en af jer, så snak om det med jeres forældre, eller jeres venner, som ikke har drillet jer selvfølgelig, for så er de jo ret ligeglade. Og hvis det er, at du er lidt bange for, at de er ligeglade, eller siger, at det ikke passer, at det er noget, du finder på, så bare tale om dine venner om det, se om hvad de gør. Hvis det er din morfar, der siger, at det er noget fisk, det du siger, så bare snak om dine venner. Hvis de gør det samme, så sig, så er du ikke en god veninde. Eller, ikke sige at du ikke er en god veninde, men at sige, at det er jo ikke så smart, fordi det er jo bedre at hjælpe en jo. Det er jo ligesom, hvis man bliver holdt uden for hende igen. Så er du bedst at være gode venner. Så tænk på det selv. Så for eksempel, hvis nu du har drillet nogen, eller jer, hvem der nu ser det her, hvis I driller, så kan jeg godt love jer for, at det er ikke så smart for alle de andre. Og ja, det er jo bedst at blive glad. Og min veninde, hun har prøvet at blive holdt udenfor, at det kunne hun så ikke lide. Det er en eller anden, havde drillet hende. Så det er ikke så rart. Så kom jeg bare hjem hende, altså. Så blev hun rigtig glad. Nå, men ja, hej. Jeg laver sikkert en anden video på et andet tidspunkt. Hej. Det er det.